Vi har også valgt at have en virus- og luftrense til vores konferenceområde. Og det har vi af 2 årsager primært. For det første så vil vi rigtig gerne kunne give vores gæster en oplevelse af at være i et mødelokale, som det typisk er i en hel dag, hvor luften er virusfri og frisk. Men derudover så er det faktisk også et spørgsmål om, at vi kan optimere salg af vores konferencelokaler. Vi kan nemlig have et heldagsmøde herinde, og så have et aftenmøde efterfølgende, hvor vi i mellemtiden kan nå at få renset luften og gøre oplevelsen frisk og ny for de nye gæster, der kommer om aftenen også. Så den tjener faktisk rigtig mange gode formål for os, både stor og lille variant.